Københavns Kommune har oprettet en elektronisk kalender, hvor man kan se, hvornår ens affald det bliver hentet hjemme på ens adresse. Og den er lavet så smart, så man kan integrere den med sin egen elektroniske kalender. Hvis man går ind på en bestemt hjemmeside, og der har vi den her, den hedder nemaffaldsservice.kk.dk, så kan man søge sit husnummer frem. Sådan der, og så søger vi den her frem. Og hvis jeg så klikker heroppe øverst på det her lille link med 17+, så kommer jeg hen til en side her, og der er der sådan en lille smart ikon her midt på, og hent iCal-kalenderfil. Men jeg vil ikke hente den, jeg vil bare kopiere linket, hvor den peger hen. Det kan vi se hernede i bunden af skærmen, den peger på en lang mystisk adresse. Men hvis jeg klikker på højre knap her og siger copy link address, sådan der, så kan jeg tage den her link med over i min egen elektroniske kalender med mine egne andre kalenderoplysninger. Mit kalenderprogram, det er så Googles kalender. Der er flere mange andre forskellige kalenderprogrammer, der kan læse iCal-formatet. Og iCal, det er altså det her format, som der kommer ud af den her. Og jeg går så ind i min Google-kalender her, og så kan jeg se herovre i venstre side, der kan jeg se, at jeg kan tilføje nogle andre kalendere. Og her der vil jeg så vælge den, der hedder tilføj via webadresse, for det er det, jeg har fået fra Københavns Kommune. Der, og så skal jeg så sætte den her ind, skal jeg så paste ind her, paste as plain text, sådan der, så går der i hvert fald ikke noget. Tilføj kalender, sådan der. Nu er kalenderen, den er ved at blive importeret, og nu optræder den så herovre i venstre side. Nu kan jeg ikke se nogen afhentningsdatoer lige her, så jeg kan lige skifte til måned, og der kan jeg så se, at der blev hentet farlige affald den 1. januar, og papiraffald den 4. Og den glemte jeg så selv, men sådan er det jo. Og så er der storskrald her i februar, og papiraffald den 1. marts. Hvis ikke man bryder sig om den tekst, der står her, affald KKK, det er fordi, jeg har importeret den før, så kan man gå ind i indstillinger her. Indstillinger for kalender. Sådan der, og så kan man, der vil ellers stå en url her, der kan man så rette teksten til, der står affald. Der kan bare stå affald, for eksempel der, sådan der. Sådan. Så er den blevet rettet til, at den hedder noget andet. Ja, sådan der. Sådan gør man det. God fornøjelse med affaldet.